Hej alle sammen, mit navn er TNT, og jeg sidder lige her og prøver at lege lidt med et quizdeck til at slå den sidste heroic, jeg mangler. Og jeg synes godt nok, det er lidt højt i mine ører, ikke? Master volume. Det er godt nok skruet meget ned, men resume. Det er The Four Horsemen. The Four Horsemen are my most powerful death knights. I'm looking forward to this. Burde det egentlig ikke være så bøvlet, men nu må vi se, hvilke dwarf jeg får selvfølgelig. De, han har ikke så meget liv, det er mere det med at komme forbi det der horseman. Men lad os se på det, om det lykkes, eller jeg bare får bøllebank. Han starter i hvert fald med at gøre rimelig meget skade. En 6 skade allerede med det samme. Shadowbird Pain, nice. Ja, får vi nok ikke lige brug for forløbig. Jeg kan godt lige bruge en Shadowbird Pain til. Kom så. Nej, okay. Jeg ved ikke, hvorfor jeg egentlig har taget den combo med. Nu kan jeg vel ikke bruge så meget, fordi han har ikke andre creatures end de tre. Yay, nice. Greetings. You seek death? Nej, ikke rigtigt. Nice. Så kan vi buffe den op bagefter os. Hvem skal vi nok? Hvem er grimmest? Han er grimmest, han er swat. Sådan der. One down, two to go. Og hvis man ikke kender hans hero power, så er hans hero immun, indtil jeg har nakket de her. Og som I kan se, den der, den får plus 6, hvis jeg har nakket de andre. Så det er sådan lige med, at det hele hænger sammen. Hans hero power, det er for 5 mana, kan han få to kort, og så har han en helvedes masse paladin secrets også. Er det ikke bare dig, vi smider ud? Det tror jeg. Ideen med at have ham i... okay, han har også Shadowbird Pains. Ideen med at have ham med, det var, at hans Death Rattle ikke gør noget, fordi han ikke har nogen creatures. Okay, det var ikke lige meningen, det der. Det var rimelig nederen, faktisk. Jo. Vi har en til. Endnu en rigtig Soul Priest. Okay. Har du mere til at nakke den? Nej, det bliver nødt til at slå ind i den. Fair nok. Godt så. Ja, okay. Det var lige nøjagtig nok. Nu er de nede på... Fort Steel. Skal vi smide en tårn ud? Det tror jeg, vi bliver nødt til. Se. Hvad er det? Så kan han ikke gøre andet. Nej, nu kan vi lage dem begge to. Nice. Nu kan vi nakke alt. Problemet er, som vi overlever, når han har et våben. Det gør vi ikke rigtigt. Men vi bliver vel nødt til at forsøge, gør vi ikke? Det tror jeg. Jeg har også healing wheel til den her. Det er lidt træls, jeg har trukket dem. Det bliver jeg nødt til, så dør jeg. Ja, han er immun, så det hjælper ikke rigtig noget. Nej, jeg skulle have healet først. Dø. Fordi nu gør min healing jo skade på mig selv. Så må jeg bruge den til at gøre skade på ham. Hvis jeg kan overleve den her næste tur, så er alt godt. Men det er lige dem, jeg kan det. I Prophet Velen. Ej, plus 6. Det er skidt. Audi. Ja, jeg er død. Det var lige den, han ikke måtte have. Ja, Force Bolt. Okay. Har du også en... Nej, det havde du ikke. Men jeg tror ikke, jeg har noget, der kan heal mig. Start of min tur. Ja, det er ikke helt nok. Har du noget, der kan redde mig? Nope. Ew. Nå. Skal vi ikke lige prøve det igen? Eller lige gå om og lave lidt om i vores deck, tror jeg. De her jo ikke en Soul Priest, dem tror jeg ikke rigtig, jeg får så meget brug for. Det er mere healing, jeg har brug for. Så lad os lige prøve at se, om ikke vi kan skifte dem ud med et eller andet.
de der. Mindblast i kombination med Vellum gør også. Jeg har også kabel de der Cabal Shadow Priest, så kan jeg gaffle... Holy Smites, måske. Egentlig er foruroligende så lidt healing spells Priest egentlig har, udover hans healing power. Jeg har ikke rigtig noget, der kan heale mig selv overhovedet. Novær. Tag nogle Novær, måske. Dem får jeg ikke rigtig brug for. Skal vi tage noget Novær? Det vi kan. Ja, lad os prøve det. I stedet for Shadow Priests. Nej, nej, forkert. Det er der, man går altid ind i play. Nej, det er ikke play, hvis vi det er. Dem her, lad os prøve at se. Om det er lidt bedre end, end de andre. Det kan godt være, at jeg skal have lidt mere taunt ind i, faktisk. Men han har også Shadow of Death. Så jeg burde skulle finde noget, som har en masse he- eller fire. Der var der i hvert fald en Lightwell. To Lightwells, nice. Jeg vil gå healing af mok. Og hvis jeg kan gå efter min Lightwell, så så kunne de godt være i live meget længe. Hvad er det, en 05 ikke jo? Er det sådan en sådan... Så den kun har et i liv, det kunne det godt være. Lad os prøve at smide den ud og se, hvad der sker. Ja, det var det. Ew. Kan jeg... Nej, jeg kan ikke heal den op, for den har kun et i liv. Ellers så kunne jeg jo have healet den op igen. Lad os se, om han nakker den, eller hvad han gør. Eller han bare lader den være i live. Den får bare lov at leve. Fair nok. Det kan jeg godt leve med. Der var vores Holy Nova. Er det en til så? Nej, det var det ikke. Det var noget andet. Godt så. Jamen, nu healer vi 6 hver tur. Hvem har du tænkt sig? Har du tænkt sig at slå den, eller hvad? Soulfire. Hvad soulfire er du? Den der. Og så Mortal Coil, eller hvad? Nej. Hvad så? Ingenting. Får jeg lov til at heal 6? Nice. Ja, okay. De kunne godt lige have healet mig i stedet for, synes jeg. Men sådan er det jo så meget. Den er i hvert fald svær nok. Forspål. Hvad forspål er du? Den anden. Okay. Jeg har også to af de der, så det bliver en tårn ind i. Dem må jeg åbenbart heller ikke få. Må jeg få noget, jeg kan bruge til noget? Pretty please. Ikke rigtigt. Er jeg død lige om lidt? Det tror jeg er. Ja, ikke? Hvis han har en Soulfire, så er jeg vist. Har du en Soulfire? Nej, ikke helt. Der var noget. Det tog fandme også sin tid. Crap. Så det er 7. Jeg er død. Jeg er så død. Tror jeg. Ja, det er jeg. Ew. Skal vi bare fuck de der circle of feelings? Godt være, vi skal det. Fordi jeg har ikke rigtig nogen creatures ude. Jeg får bare også bare et virkelig dårligt dwarf. Prøv lige igen. Godt lige have et eller andet, vi kan bruge til noget. Versus
shall grind your bones to dust. Se, der var noget. Might shall bring victory. Okay, fine, fine. Og så kunne vi gerne nakke det der skidevåben, som han plejer at smide ud på hans tur 2, og han coiner det ud. Igen. Garanteret, ikke Redemption, den anden, hvad den hedder. Den, der giver min minion kun et liv. Nå, men det kan være, at vi skal bare skal smide dig ud, så. Lige nu har vi 2 af dem. Nå, det var ikke den. Godt så. Okay. Ja, nu kommer den. Weapon, weapon. Yes, sir. Og han er immune, så den bruger han bare til at nakke ting med. Det gør nok meget skade meget hurtigt. Høgvåben. Nu kom den. Ew. Shadow of Death eller Pain. Hvorfor må jeg ikke få Shadow of Death? Jeg tror, at man bliver nødt til at blive ved med at prøve at trække nye kort og bare simpelthen starte forfra, indtil jeg får min Shadow of Pain. Det virker lidt sådan. For det gang, ja, du. Jeg tror altså, de der Circle of Healings ud, for dem kan jeg ikke rigtig bruge det så meget. Uden min andre. Skal du mere healing? Så kan jeg smide de der Earthen Ring Farseers ind i stedet for. Dem kunne jeg selvfølgelig også bruge, dem der. Og jeg har også Divine. Double Minions. Har jeg ikke dem der, så... Inner Fire Thingy? Jo, dem har jeg også i. Nå, de koster kun 1. Okay, det er derfor, jeg ikke kan finde dem. Fordi der, vi kunne have fået en 10-10 Lightwell i et spil, hvis vi bare havde trukket kortet, og vi har også... Har jeg ikke puttet dem i? Dem der, der giver mine ting tårn, det har jeg da ikke. Det var jeg ret overbevist om, jeg havde. Det har så aldrig gjort det. Hvor er du henne? Where are you? Der var du. Nej. Lad os da lige gøre det. Fordi så kan vores lightwells få taunt. Inner Fire, Acidic Swarm Boosted, Mind Blast. Holy Nova, det kan også bare være Holy Nova bare for langsom. Det burde bare ikke være så svært. Jeg synes bare, vi er lidt uheldige. Og det burde faktisk ikke være så bøvlet. De virker ikke så svære at slå. Hvis bare man lige kan komme omkring de der fucking heste. Let's try this. Se om ikke vi kan få lidt held med os. Nu tror jeg lige, at vi fortsætter indtil vi får en Shadowbreath Pain i vores starthånd. Fordi det fjerner lige en tredjedel af alt skade, vi tager med det samme. My Wishes Game Command, tak for det spil. Sådan. Der var lige 2. Nice. We like very much. Jeg kan lave huller i den. Nice. Ja, så farer du selvfølgelig sådan en, så den kommer tilbage med et i livet også. Spæde. Garanteret. Fordi når jeg har noget godt, så har du lige nok de counteren, så lad os bare starte fra den ene side af. Ja. What the fuck? Oh fuck. Oh damn. Det var skidt. Oh crap. No, Lord of Secret. Ja, nu kommer våbnet også. Det var sådan en grund til, at man skulle have Shadow of Death indeni. Ej, oh my god. Crap lord. Ja. Jeg kan prøve at smide Haru ud og så håbe på, at han ikke kan komme igennem, men det kan han nok. Han har både Shadow of Death og Silence og sådan noget, så er jeg død.
Lightwell, vil holde mig i live. Ikke rigtigt. Hvad har han? Han har 7. Jeg skal bare gøre 1 til. Jeg er nødt til at prøve dig. Corruption? Ja, det er fint nok. Det vil jeg godt leve med. Ja, så burde være. Bad manners. Asshole. Ja, jeg er død. Yes, yes. Fino, fino. Lad være med at trække counteren til det, jeg får. Det synes jeg ikke er i orden. Skodspil. God. Come on, game. Giv mig lige en chance. Det kunne godt blive en lang video, det her, åbenbart. Det er åbenbart svært end som så. Ellers er jeg bare fucking uheldig. Vi bliver nødt til at grave efter en Shadow World Pain. Må vi få det? Nope. Okay. Jamen, så prøver vi da bare igen. Nå ja, jeg skal lige vente til det første cardboard, ja, for det kan være, jeg får den der. Men apparently not. Ja, jeg skal prøve igen. Ellers tager vi simpelthen for meget skade. Kunne også overveje bare at smide ud af... Nope, heller ikke. Det ved jeg, om jeg ikke bare skulle tage Fort Steel ud også. Jeg kan ikke rigtig bruge til at bare smide noget tidligt tårn ind. Godt nok ikke glad for at give Shadow World Painen af. Nej. Jamen, så lad os prøve. Ja, det er selvfølgelig den, der giver den et liv nu. Ikke ligesom før, hvor det er, ja. Skal vi ved? Lad os se, fordi han har præcis den counter hele tiden, som jeg har i min hånd. Job's done. Nej, det var det ikke. Nice. Jamen, så kan vi give den taunt. Og så kan han bruge en Shadow of Death på nakken, men altså, så har vi da forsøgt. Og vi kan bruge den der, hvis vi overlever til tur 6, til at gøre min egen hero immune. Det kunne være nice. Du kan også bare smide ham ud. Skal jeg gøre det? Det synes jeg da. Ja, der var den. Godt så. Fint, han brugte den på den. Fordi så kan jeg smide de to ud. Nej, det kan jeg så heller ikke, for du har corruption på. Oh my god. You are annoying. Holy Fire, men jeg er ikke i live længe nok til Holy Fire. Desværre. Ja, ja, nej, for jeg er død lige om lidt. Det er nu der ikke noget af det der, men så kan jeg da mindst smide den ud. Fordi den dør nu. Ja, okay, du har da også bare lige en Shadow Bolt. Jeg har ikke nogen creatures ude. Eller så. Men jeg kunne selvfølgelig køre en af hans helt op og så stjæle den næste tur. Skal vi gøre det? Det synes jeg lyder som en fremragende god plan. Du har nu 2-11 fra mig til dig. Og så ikke en Shadow of Death, tak. Fordi så kan vi gaffle dig. Nu er min hero nemlig i Moon. Ja, så kan vi overleve. Ja, ja. Det er fint nok. Åh, oh, damn. Flere fucking corruptions. Han dør lige om lidt.
fanden der også så tæt på. Fem, og så er det garanteret den der, der buffer lortet op. Jeg kan ikke rigtig gøre så meget andet. Er det ikke? Jo, det er for fanden, nu er jeg død. Nej, det er det ikke. Ah, okay, så kan jeg da nakke den igen i det mindste. Godt så. Puha. Det kunne være helt vildt rart at have fået på et vælge nu. Åh, den fucking dumme Moonblade. Den kan jeg det mindste nak. Ah, kan du gøre 4 skade nu, så er det ud. Nej, det kunne du ikke. Puha. Det er tæt på. Jeg beklager, jeg vil være lidt. Nej. Ej, det er ikke fair. Ja, fuck dig. You bastard. Ah, lort. Ej, hvor er det uheldigt, det der. Okay, vi skal bruge noget mere taunt. Der er ikke så meget at gøre. Taunt. Healing er ikke nok. Vi skal bruge noget fucking taunt. Du. Og så fuck det der. Fuck dem der, dem har vi slet ikke trukket over hovedet. Fuck for steel. Fearless mind games får vi ikke noget ud af. Footman. Giv dem noget at slå på. Ja, faktisk, de gør kun 2 skade. Han har selvfølgelig alle de removal spells. Bom. Mangler vi card war? Gør vi måske lidt. Lad os tage 2 af dem. Death Rattle. Jeg tænker lidt ind på Cobra, men han har alligevel en hel masse mule. Hvor er min helt almindelige Sentient thingy? Og det kan omkring, der var du. Sentient Shieldmaster. Har vi 3-2 tårnere? Og en 4 taunter og 2 5 taunter og 2 1 taunter. Vi burde trække noget taunt nu, så vi kan få lov til at overleve. Altså det vigtigste, det er sådan set at på få vælgen ud. Hvis vi får ham ud, så tror jeg den er hjemme, men det er lige det rent faktisk at få lov til at få ham ud. Så kan vi heal rigtig meget. Oh god. Kom så, TNT. Godt nu. No surrender. Ah, ikke lige den perfekte starthånd. Selvom på forvælden er der, så går der lang tid før vi kan spille ham. Ej, kom nu, spil. Nej, jeg ved ikke, ham skulle jeg nok. Nu har jeg næsten alt jeg har fucking taunt, så. Jeg har stadig min Night Rattles, faktisk. Holy Nova. Jeg kan bare heal op og smide ham ud bagefter, og så har han nok en Shadowworth Death til den. Hvis han bare har en Silence, så er det okay, for så kan jeg give den Taunt lige bagefter igen. Og på 23, så har han allerede gjort jeg ville være nede på 16, hvis ikke jeg havde healet op nu. Jeg er allerede halvdød. Kom så, bare en silence. Nej, korrupt, det er noget, vi skal over. Og så kommer der et eller andet ud af. En forspål også, okay. Jamen fint, bare fyre masse ting på den, det kan jeg godt leve med.
Skal jeg bare heal? Eller skal jeg få Kutia ud? Tror jeg får Kutia ud. Need one mana, Force Bolt, godt så. Silencer du mig nu? Okay. Nå, du nakker den rent faktisk, godt så. Ja, hvis det er jo en af dem, der enten bringer den tilbage eller buffer ham op, det er jo lidt træls. Men jeg kan ikke rigtig, vi bliver nødt til at forsøge. Hvad er det for en af dem? Bring den tilbage, okay. You shall not pass. Så har vi Cabal Shadow Priest bagefter. Og vi kan gaffel den største af dem. Let me change your mind. Bliver han lidt nødt til at forholde sig til. Nu kommer der secrets. Okay. Har du mere? Okay. Okay. This might actually work. Men Seacruise kan kun blive aktiveret, når det er hans tur. Jeg har lyst til bare sådan et profit vælge noget. Gør vi sgu. Ja, jeg er ligeglad. Og skal jeg så gøre andet? Og det er sådan, bring ham tilbage. Nu må du ikke have et våben, plus en consecrate. Okay. Men har han stadig liv? Han har et liv. Still alive. Ikke mere. Okay. Og lad os spille det rigtigt. Sådan der. Yes, tak for det. Det kan jeg godt leve med, for den har et liv til at starte med. Så lad os smide dig ud, og lad os heal os selv op. Sådan der. Det tog satme også sin tid. Ja, nu er det sådan, tre Hogarth. Men nu tager han skade, i det mindste. Og jeg har mere, jeg kan jo smadre hans våben. Nice. Og dine secrets er ubrugelige, for du har ikke flere fucking mil. Nej, du har ikke flere våben. Okay. Og corruption, godt så. Jeg vil bare ikke have, at du bruger det O3 våben. Jeg hader det lort. Kan jeg bare shadow please? Yep. Dø dig. Jeg dø, vinder næste runde. Jeg tænker, han har... Nej, det gør jeg ikke. Jo, jeg gør. Men det gør to skade. Kom så. Hvad bliver det? Næsten 5... Nej. Oh, you bastard. I hate you. Yay. Mind blast. Sådan. Tog fandme også sin tid. Damn. Nå, jamen endelig lykkedes det. Puh. Satan da. Det var svært, end jeg havde forventet. Jeg havde forventet, at jeg bare lige skulle rulle den her på Heroic, de der Four Horsemen, men enten var jeg uheldig, eller også var han meget heldig, eller også spillede jeg bare dårligt. Men det var det for den her gang. Bye bye.